og velkommen til Frederiksberg Gymnasie, hvor vi har gode engagerede lærere, fede fester og god mad i kantinen. Jamen, jeg synes helt overordnet, at Frederiksberg Gymnasium og HF kan tilbyde to rigtig, rigtig gode uddannelser, som både forbereder en på videre studier, og som giver en en masse af det, vi i hverdagen kalder almen dannelse, altså viden om samfundet og viden om sprog, viden om, måske allervigtigst, viden om en selv. Her bag os, der har vi kantinen, hvor at eleverne de elsker at komme i frokostpausen og spise rigtig lækker mad, som vores to kantineledere de har lavet i frokostpausen. Skulle give et bud på, hvad der måtte være specielt ved at gå her som elev, så er det nok skolens størrelse. Med vores 430 elever, der er vi det, man kalder en lille til mellemstor skole. Og det gør noget helt særligt, tror jeg, for sammenholdet mellem elever, forholdet mellem elever og ansatte. Og måske også den position, som skolen har i byen. Vi er jo så godt som eneste ungdomsuddannelse i Halsnæs Kommune, og har derfor en særlig position i byen. Og så tror jeg, at måske vigtigst af alt, at vi kan det som en mindre skole. At vi holder øje med hinanden, vi kærer os om hinanden, og man går ikke under radaren, hvis man går og har det skidt, eller man mistrives i undervisningen, som man måske gør på en større skole. Så det tror jeg er noget af det særlige ved den her skole. På Frederiksberg Gymnasie har vi plads til alle. I den her ende af gymnasiet, der har vi fysik- og biologilokaler. Og herinde, der har vi vores studiecenter, hvor man kan komme og lave sine lektier, eller man kan låne en bog, hvis man har brug for et lidt til ens skolearbejde. Jeg valgte at gå på Frederiksberg Gymnasie, fordi jeg synes, det var godt, at der var at det var så lille gymnasie, og der ikke er lige så mange mennesker som for eksempel på Frederiksborg Gymnasie, som jeg først var meningen, jeg skulle gå på. Og så valgte jeg bare det herfra, også fordi det er tættere på mit hjem. Det bedste, det er nok det sociale, der er her. Det er, at altså alle kender hinanden, fordi Frederiksberg er jo ikke en særlig stor by, men alligevel kender alle hinanden, så der er noget specielt, det jeg går på. Undervisningen foregår meget stille og roligt, og jeg synes, at lærerne er rigtig gode til at videregive informationer og så videre, ikke? Jeg kan meget godt lide undervisningen, fordi hver lærer har sin måde at undervise på. Så nogle lærere har meget struktureret undervisning, så det er meget skemalagt, og det kan jeg også godt lide. Og andre gange er det meget variation undervisning, og det kan jeg godt lide. Så der er en god blanding af forskellige lærere og forskellige undervisningsmetoder. I starten der havde jeg sådan lidt nøj på, men ellers så synes jeg faktisk, det var rigtig fedt at starte her, for jeg har fået nogle mange gode nye venner og veninder, og de er bare skide søde alle sammen. Det bedste ved at gå her er nok sammenholdet, fordi vi er så lille et gymnasie, og der er bare plads til flere mennesker forsamlet på en aften, for eksempel til galaen, hvor det var mega fedt. Og nu vil vi gerne gå videre over til Amanda, som gerne vil fortælle jer lidt om musical. Hej, her er Sam Gepuso, og der bliver lavet musicals. Kom med indenfor. Og herinde så står vi så i salen, den kæmpe sal, hvor der bliver øvet nogle trommer, som vi kan se herovre, og nogle bas, og så har vi også et lyspanel hernede, hvor de øver sig med at indstille lyset korrekt til den store dag. Så hvis det er noget for dig, som godt kan lide at stå bag en scene, eller være med på scenen, eller spille noget musik, så kunne det være noget for dig. Hvad er det fede ved at være med i musicalen? Jamen, det er nok at se folk komme op på scenen og se julelysene i de unge menneskers øjne, når det hele falder i hak. Og se den store oplevelse der for dem. Jamen, der er forskellige muligheder for at være bag scenen. Man kan være scenograf, man kan være regissør, man kan stå i kostyme- og sminkeafdeling, man kan være tekniker og stå for lys og lyd. Så der er rig mulighed for uden at være med på scenen også. Det er jo ikke kun dansere og roller og ensemble, vi har brug for alle rækker. Har du været med i musical? Ja, jeg var lysmand, som man
kalder det. Hvordan var det at være med? Det var ret fedt, fordi jeg fik egentlig lov til at se musicalen igen og igen, og det var noget helt nyt at lære at styre lyset. Jonathan, og jeg er rytmegitar. Hæftet op!